Hej, jeg hedder Stine Winge. Jeg arbejder i Psykologhuset ved Åen, og på den her video vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan det er at komme ind til mig. Jeg tænker, det er rigtig svært at vælge, hvem man skal gå ind og snakke med om sit liv. Det er vigtigt, at man finder den rigtige, og i hvert fald så siger jeg til alle, at hvis de ikke har med det samme en fornemmelse af god kemi, og at kunne bevare håbet om at kunne få det ud af det, man ønsker, så skal man finde en anden psykolog. Når jeg møder folk første gang, så skal jeg selvfølgelig fortælle dem, at jeg har tavshedspligt. Jeg siger lidt om, at jeg ikke er tankelæser. Det betyder, at jeg har brug for et samarbejde i forhold til, at vi taler om det, der er allermest vigtigt. Vi kan godt gå ud af nogle sidespor og få nogle svingærner, men hvis de føles kedelige, så skal jeg have hjælp til at komme på plads. Hvis de føles interessante, så lad os gå dem, fordi det kan være, at det kaster nyt lys over det, du kommer med. Jeg beder løbende om feedback. Jeg spørger, taler vi om det rigtige, og har brug for din hjælp til, at det får vi gjort. Så når der er gået en time, så synes du, at du har fået noget herfra, og fået talt om noget vigtigt i dit liv. Noget af det, jeg også siger første gang, som jeg synes er vigtigt, det er, at jeg skriver på den her. Den sidder jeg med, mens vi er sammen. Der er ikke noget, der er hemmeligt her. Det, jeg skriver, det er dine ord. Jeg skriver ikke min egen. Jeg bruger den her til at holde styr på de personer, der er vigtige i din historie. Jeg laver til en tidslinje hernede i bunden. Og heroppe bruger jeg, især første gang, bruger vi noget krudt på at finde ud af, hvad det er, du gerne vil have ud af at komme og bruge din tid og penge til at gå til psykolog. Hvis vi bare kaster os ind i, hvad problemet er, så kan jeg begynde at tænke, at det skal vi bare gøre sådan her med, eller det skal vi løse sådan og sådan. Og måske var der noget helt andet, du drømte om at få ud af det. Nogle gange, så får du ikke det, du beder om. Og det bliver en forhandling undervejs. Der er rigtig mange, der kommer og beder om redskaber, uden at vi jo helt har en hammer og en mejsel, som man har i håndværkerfaget. Så det er rigtig vigtigt at fortælle om, hvad er et redskab? Altså, hvad betyder det i den her sammenhæng? Og hvad kan du bruges til? Hvis jeg nu lige havde det i tasken og kunne give dig det, hvad kunne du så bruge det til? Den anden dag, der talte jeg med en klient, som kom, og en mand, som tænkte, at han tog ting for nær. Og han ville gerne lære bare at kunne slippe det. Eventuelt altså få nogle teknikker til det. Da vi så gik nærmere ind i det og kiggede på det, så viste det sig, at han lever et liv, der er rigtig tilbagetrukket fra konflikter. Og desto mere vi snakkede om det, desto mere fandt hun ud af, at han ikke skulle trække sig tilbage. Det er faktisk altid det, han gør. Han trækker sig rigtig meget. Så for ham var det vigtigt egentlig at begynde at kunne gå ind i det. Og kunne sige fra, som man populært kan sige, eller få kommenteret ind i det, der skete for ham. Hvis han forestillede sig, at hvis han gjorde det, så ville han kunne få det bedre bagefter. Så ville han have det bedre med det. Og så var der jo egentlig ikke så meget, der skulle skubbes væk. Og på den måde kan det være svært at regne ud på forhånd, hvad man skal have ud af det. Ikke desto mindre bruger vi rigtig meget krudt på det, og bruger også krudt undervejs på, er det det rigtige, vi taler om, eller hvad, skal vi skifte taktik her? Det vil sige, at jeg er meget åben for feedback, og samtidig har jeg jo alle mine idéer som psykolog fra mit fag, hvad jeg har læst, fra min uddannelse, fra tidligere jobs, og rigtig meget fra tidligere klienter, som har lært mig en hel masse ting og givet mig en hel masse erfaringer at gå videre med. Der er måske nogen, der tænker på, hvor mange gange er det nødvendigt at komme hos en psykolog, før at man har fået det, man gerne vil have. Mange af mine forløb et gennemsnit kan være sikkert 5 samtaler, fordi at nogen kommer rigtig kort ind og har bare lige brug for 2-3 samtaler, og nogen har brug for nogle flere. Nogle gange så får jeg en person ind ad døren, som jeg vurderer, at jeg ikke selv kan håndtere problemstillingen. Så er der jo en masse psykologer i Psykologhuset ved Åen, som jeg kender, og hvor jeg så vil videre henvise til den, jeg tænker, der kan hjælpe allerbedst. Ja. Så du har mulighed for at ringe til mig og kort forklare, hvad det er, der er galt.
Du kan også bare ringe og stille et par spørgsmål. Du er under alle omstændigheder velkommen til at ringe og få en uforpligtende snak. Og du kan selvfølgelig også bare ringe og bestille en tid. Måske er det rigtig svært at finde ud af telefonen, om man kan lave et godt samarbejde, og man bliver nødt til at mødes en enkelt gang for at finde ud af det. Ja, jeg glæder mig til at høre fra dig.